så hård. Ja, ja. Det er rigtigt. Ja. Det er hvad der sker. Jeg kan ikke huske, jeg tror, det er den hvide til sidst, faktisk, at der skal tages. Der står det. Altså, der kan man ikke se skærmen. Altså, jeg har sat den på fuld lys. Det nytter alligevel ikke noget. Hvor mange skal der? Ja, hvis du er der, så snart den kommer ned. Thank you.